Vi filmer lige, hvor mange popcorn Jesper Bakker kan have i munden. Farve. Ej, det er seriøst, det er vildt det her. Ja, kæft mand, sikkert det står. Der er noget, der kan imponere enhver kvinde, det her. Mm-hmm. 50, wow. Og der er stadig langt til de 80. Kan du ikke synge en sang bagefter? Du ligner sådan en abe. Men det er da meget alvorligt det her. Det er sådan en Guinness rekord det her. Det er mega stort. Var vi oppe på 60? Okay. Jeg er sådan i maven. Så, nu kan du snart ikke mere. Du skal du skal også lige nå at synge lidt, hvis du har den i munden. En lille sang. Måske fløjte lidt. Du snakker også rigtig fint. Kan du ikke fløjte lidt? Eller synge? Kan du synge?